Hej, har du nogensinde overvejet at starte på den her kost bestående af rå frugt og grønt, som jeg snakker så meget om? Hvis ja, så har du måske også tænkt, ej Louise, det er simpelthen for svært, det er for op ad bakke, jeg aner for det første ikke, hvad jeg skal spise, jeg kan ikke finde ud af, hvor meget jeg skal købe ind, jeg kan slet ikke overskue at komme i gang, jeg ved ikke, hvordan jeg trapper ind, ved også, at det bliver sindssygt svært socialt, når jeg er ude blandt andre mennesker. Altså hvis du sidder med alle de her forhindringer, som gør, at du ikke kommer i gang, så har jeg en rigtig god mulighed til dig. Jeg holder nemlig et retreat i Tjekkiet fra den 29. juli til den 3. august. Og det betyder, at det er en hel uge sammen med mig, hvor jeg simpelthen tager dig i hånden og hjælper dig i gang med alt det her. Det er 6 dage, 7 nætter, hvor vi sammen simpelthen skal i gang med at lave maden. Jeg lærer dig det helt fra bunden. Jeg lærer dig alle principperne bag det. Der vil selvfølgelig også være masser af yoga og meditation og afslapning og fællesaktiviteter. En hel uge, hvor du simpelthen forkæler dig selv på den bedste måde, som du formentlig ikke har prøvet før. Du vil begynde at detoxe, du vil få fuld styr på alle de her principper, og det vil være så meget nemmere for dig, end hvis du står derhjemme alene med det. Der vil nemlig ikke være alle mulige fristelser til at falde i med. Stedet er en gammel vandmølle ude i en super smuk bjergdal i Tjekkiet, og det er nogle af mine venner, som har det, og de har simpelthen været på den her kost i henholdsvis 15 og 9 år. Og de vil også være der, de vil være med til at undervise lidt og demonstrere, hvordan man lever på den her måde og laver den her kost. Og det bliver simpelthen en uge, der forvandler dit liv og dit helbred og din energi på en måde, som du formentlig aldrig nogensinde har prøvet det før. Noget af det, som jeg glæder mig rigtig meget til at vise dig, det er et helt specielt sted ude i skoven, hvor at to tektoniske plader de mødes. Der skal vi nemlig ud og meditere. Og der er en helt speciel energi, sådan så at den frekvens, der bliver udsendt, den er omkring 8 MHz, som er det, som man udsender, når man mediterer, altså hjernens frekvens cirka. Og der kan man nærmest mærke, at det kilder i tæerne, når man går derude. Så der skal vi ud hver dag og meditere. Og altså bare det i sig selv vil gøre en kæmpe forskel, især hvis du kommer fra et liv med masser af stress og jag. Så at komme ud i naturen og bare blive fuldstændig nulstillet, det vil være det hele værd. Noget andet, jeg også rigtig gerne vil vise dig, det er Peter og Alexandras have. Det er altså dem, som har det her sted. Og de dyrker hele sommeren, der dyrker de rigtig meget af deres egen mad. Vi skal rundt og se haven, høre hvordan de gør det her, fordi det gør det jo billigere, og det er økologisk. Og ja, måske får vi også lov at smage noget af det, de har dyrket. Men der er i hvert fald rigtig mange spændende ting, vi skal have oplevet på det her retreat. Peter og Alexandra, de er fra henholdsvis Tjekkiet og Sverige, men de snakker faktisk begge to et helt fint og forståeligt dansk. Og de vil selvfølgelig også være der til at undervise og hjælpe og guide. Så i den her uge, der får du masser af undervisning, fuld forplejning, masser af aktiviteter og masser af workshops. Og jamen, det vil simpelthen være en uge, som kan forvandle dit liv på rigtig mange områder. Stedet ligger cirka en times kørsel uden for Prag, og vi arrangerer selvfølgelig en minibus direkte fra Prag for dem, som kommer med fly eller bus eller et eller andet. Så hvis du kører selv, så kan du selvfølgelig også selv bare køre direkte. Så lyder det spændende? Kunne du godt tænke dig at lære mere om, hvad det her går ud på i hvert fald? Så gå ind på hjemmesiden fruitretreat.com. Så har jeg 2 retreats. Det ene, det er på engelsk. Det er hen i september. Og så er der det danske, Rask på Raw Retreatet, her i slutningen af juli, starten af august. Og ja, gå ind og læs mere. Find ud af, hvad det går ud på. Og så tilmeld dig. Og ja, kom med og være med, sådan så jeg kan hjælpe dig med alle de her udfordringer, som de fleste begynder at løbe ind i. Og er du ikke begynder, jamen, så er du selvfølgelig også meget velkommen. Så vil det bare være en super lækker uge med ja, alt i rå frugt og grønt og masser af aktiviteter og andre sjove mennesker, der er glade for at spise på den her måde. Det eneste, du skal være opmærksom på, det er, at der faktisk kun er omkring 20 pladser, og en del af dem er allerede taget, så du skal ikke vente for længe med at melde dig til. Vi ses den 29. juli, og så håber jeg, at vi bare får den mest forrygende, bragende, fantastiske uge. Kan du have det godt. Hej hej.